Hej og velkommen til denne julequiz om julefilmen. Min gæst i dag, det er Philip. Hej. Hej Philip. Hej. Du arbejder her på Klade. Jeg er ansat her på Klade, ja, og sidder nede ved responisten. Vil du sige, hvad du laver her på Klade? Jamen, som jeg sagde lige før, så jeg sidder som responisten og tager mod telefonen og vandet blomster og så borer af og alt muligt andet. Inden vi starter quizzen, så har jeg en par spørgsmål til dig. Og kan du lede julen? Jeg elsker julen. Det gør jeg faktisk også. Det er meget dejligt, ikke? Ja. Altså, men okay. Hvad kunne du bedst lede i julen, Philip? Ja. Det er et godt spørgsmål. Jeg kan lide det hele på gaver og sammen med venner, familie og julefrokost og juleaften selvfølgelig. Ja, okay. Hvad er det yndlings julefilm egentlig? Altså, nu kan man starte med min favorit julefilm. Jeg ser ikke så meget rigtigt julefilm rigtigt. Det er meget blandet, tror jeg. Og så... Jeg ser ikke så meget rigtigt med det. Okay. Vi skal i gang med quizzen. Er du klar, Philip? Ja, det så starter vi. Okay. Ja. I hvilken Pirus juleserie rejser det ind i Lillebær-filmen? Det ved jeg faktisk ikke. Okay. Jeg kan sige, det hedder noget med alle tider, så mere siger jeg ikke. Noget med alle tider. Nå, okay, så tror jeg godt, hvad det er. Altidens julemand? Nej. At det er alle tider. Det er på i hvert fald. At alle tider der er mange med det alle tider, der er. Skal jeg prøve at sige det uden lyd, og se om det virker? Nej. Alle tiders eventyr? Nej. Nå, det er en lille, det er en slags, kan det være sådan noget nu? Det er en slags, det kan være en alt, bare på en måde. Men sådan en stor, hvad hedder det der nu? Det der store hatte, det har. Er det sådan nogle, det er ikke nissehuer, vel? Du sagde det faktisk lige der. Nissehuer, altså julenisse? Ja. Okay. Alle tiders nisse står der, ikke? Ja, men nisse. Godt, Philip. Nå, er du klar til næste spørgsmål? Ja. Okay. Hvad hedder julesagen, hvor en ung pige rejser tilbage til Jesus' tid? Det er Jesus og Josefine. Okay, godt klart, Philip. Ja. Okay. Hvad hedder drengen i Alene Hjemme 1 og 2 filmene? Jeg tænkte nok med gamle, det spørgsmål. Det, og altså en oprindelig skuespiller, eller er det bare drengen? Det er Kevin, hedder yep. Ja. Godt, Philip. Og hvad hedder skurkene i Alene Hjemme 1 og 2 filmene? Der er mange... Og jeg kan sige forbogstaver, nu har det. Ja, tak. Okay, den lige starter med M. M. Og så slutter med V. V. M. M. Den er svær. Okay, det ved jeg. Okay. Ja. Jeg giver 10 sekunder. Okay. Inden i hovedet, og så siger jeg til. Så. Når med M og slutter med V. 10. 9. 8. 7. Var hun Randvald, jeg ved det ikke. Nej. Okay. Den hedder Marv. Marv? Ja. Nå, okay. Og der er også en anden, skurk jo. Kan du vide, hvad han hedder? Jeg giver det op der også. Det ved jeg faktisk ikke, okay. Han hedder Harry. Harry, sådan var det, ja. Okay. Ja. Nå, er du klar igen? Hvor mange Alene Hjemme-film er der lavet i alt? Altså, jeg ved faktisk, jeg tror om det er lavet omkring 4 eller 5 film i alt, tror jeg omkring. Tæt på, faktisk 6. Fæst og 6, ja, ja. Sådan, nå. Ja. Okay, det vidste okay. Jeg så ikke lige. Er du klar igen? Ja. Okay. Hvad hedder den grønne figur, som hedder julen? Det er Cringe. Godt, Mr. Cringe. Dygtig, mand. Så ved jeg. Godt, der er lavet 2 forskellige udgaver. Ja. Kan du fortsætte sangen? Nu er det julen igen, og hvad ravde mig? Mit liv er i sit efterår. Og? Oh. Så er det mig, hvis du kan det. Nu er det julen igen. Jule er venlig sådan. Ej, det ved jeg faktisk ikke. Okay. Det er et mavesår på mig. Det er den der med... Nå, ja. Bedste ja, er du klar igen? Ja. Okay. Hvor mange gange er det julekalender blevet genudsendt? Ja, og det har jeg faktisk søgt lidt på det for den par gange her i december. Og jeg tror, det er nu, de fra det startede her i 90'erne, og så op til nu i år. Jeg ved ikke, hvor mange gange de har lavet det, så det er lavet mange gange, altså gennemsnits par gange. Og så er det også stoppet nogle gange, sådan set, men altså er det gennemsnits rigtig mange gange, ved jeg. Så jeg lige husker det i hvert fald, men det er i hvert fald startet i 90'erne op til nu, ved jeg. Ja, okay. Giver du op, eller? Ja, jeg giver op. Okay. Jeg giver op, ja. Der er 13. 13, okay. Du er faktisk tæt på, faktisk. Ja, det er vildt at tænke på, at der er okay. 13, ja. Okay. Hvilket nummer er i rækken af den nye Tinker julekalender? Tinker, at der er lavet 3.
Godt fedt. Den sidste julekalender, okay, man kan se, desværre. Er du klar til sidste spørgsmål? Ja. Okay. I hvilken julehistorie siger hovedpersonen hele tiden Humborg? Jule, altså jul på Kronborg? Nej, Humborg. Humborg. Nej, Humbu. Humbu. Humbug. Humbug, oh, humbug, ja. Humbug. Det er det, jeg prøver at sige. Ja, julehumbug, ja. Ja. Humbug, jule, humbug. Der er sådan en julefilm, eller julekalender? Julefilm. Julefilm, okay. Sige mig ikke lige noget. Altså, jeg ved bare noget, der er muligt med krummernes jul. Jeg kan sige, at det er start, at ham der hovedpersonen, han hedder, hvad fanden hedder han nu? Scrooge, men jeg siger ikke. Hvis du kan huske det. Det er stadig ikke Mr. Cringe, men... Nej, det er, han hedder Scrooge. Nej, Scrooge. Den er svært, det hedder faktisk ikke. Okay, den hedder Et Jule Eventyr. Aha. Kan du ikke den? Jo, man kan bare ikke lige huske retikken, men... Det var alle spørgsmål, du fik, Philip. Ja, du fik 4 rigtige svar. Fedt nok. Det er også okay. Det er dejligt. Hvis du kunne fremme, så havde du fået en præmie. Det var sødt. Nej, jeg synes, du klarede det godt, Philip. Tak fordi du var med, Philip. Selv tak. Og tak fordi du var med derude. Rigtig god jul. Og godt nytår. Hej.